Hvis de smerter, du oplever i baglåret, ikke er kommet akut, men kommet over længere tid, kan der være tale om overbelastning. Typisk har man haft nogle advarselssymptomer med forbigående smerter, som man ikke har reageret på. Og så udvikler smerterne sig til mere vedvarende og generende i hverdagen. Overbelastningsskader i baglåret kan have mange årsager. Det kan skyldes problemer i selve baglåret, der opstår lokalt. Det kan også skyldes, at led i lænd, hofte, knæ eller fod fungerer mindre godt, og dermed giver en skæv belastning i baglåret, og hermed irritation af baglåret. Hvis smerterne i baglåret generer dig og forhindrer dig i at gøre, hvad du plejer i hverdagen, bør du få det undersøgt. Du kan opsøge kiropraktor. Kiropraktoren vil ud fra det, du fortæller, og en grundig undersøgelse kunne fortælle dig, hvad der er galt. Han vil kunne rådgive dig om, hvordan du bør forholde dig, hvad du skal forvente dig, og om der er behandlingsmæssige og forebygningsmæssige tiltag, der kan sættes i gang. Du kan læse mere om smerter i baglår her på chiropractorguide.dk.